Så lidt skal der til, før at du reagerer på aspartam i Faxacondi. I Wallunabues produkter, hvor der er aspartam i, det er 600 mg aspartam per 1 liter light sodavand. Det er, hvad grænsen ligger på ifølge Wallunabue, og de siger, at de bruger langt under den mængde. Men lad os lige se på, hvad de startede med at skrive, så I lige hører, hvad jeg skrev til dem, og hvad de svarede mig. Men det er jo interessant at tænke på, ikke? Hvor lidt der skal til. For jeg ved, at mange af jer, I reagerer med det samme, I får bare lidt aspartam, for eksempel en tår af det, eller ja, altså der skal ikke meget til. Og 600 ml, det er altså, det er ikke meget. Vel? Vil du sige, det er meget at putte i? Burde det slet ikke være der, men det er sådan en anden side af sagen. Men jeg startede med at skrive til dem, og det gjorde jeg den 1. oktober 2024. Der skriver jeg, hej igen, Royal Unibrew. Kan I fortælle mig, hvilke mængder aspartam I præcis tilføjer til jeres aspartamprodukter? Jeg vil gerne bede om en liste over det. Venligsten oplysning om aspartam. Så skriver de til mig den 1. oktober. Her er oplysning om aspartam. Vi kan desværre ikke sende dig den ønskede liste. Jeg kan kun henvise til, at vi lever op til den gældende lovgivning. Du ønskes en god dag. Med venlig hilsen, Mette Davidsen. Mette Davidsen, Royal Unibrew. Og så skriver jeg tilbage til dem. Og hvad er jeres begrundelse for, at I ikke kan det? Er det fordi, at aspartammængden i jeres produkter er over grænseværdierne, der er sat? For så er de vel sundhedsskadelige, uanset om aspartam er lovligt eller ej. Hvad er det lige præcis, at de skjuler? Og så skriver de, kære oplysning om aspartam, vi skjuler ingenting, men vores recepter er forretningshemmeligheder. Det håber jeg, at du har forståelse for. Med venlig hilsen, Mette Davidsen, Quality and Complaint Coordinator, Royal Unibrew. Og skriver jeg en lang mail til dem, og mit svar er så her. Når I nu bruger sådan et farligt og sygdomsfremkaldende sødestof, så er det at skjule det, og nej, jeg har ikke forståelse for, at I hemmeligholder dosisen af aspartam. Jeg har jo ikke sagt, at jeg ønsker en opskrift på jeres produkt, men at vide, hvor meget aspartam det for eksempel er i Faxacondi sodavand med aspartam i. Så handler det om 100 mg, 1000 gram eller mere i et produkt. I må da forstå, at der er mange, der bliver syge af aspartam, og det er klassificeret som muligt kræftfremkaldende af WHO for noget tid siden, og her tales der også om grænseværdierne, at de skal holdes. Så igen, hvor meget aspartam tilføjer I jeres produkter? Sørgeligt, at I lukker i angående dette vigtige spørgsmål for jeres forbrugere. Det skal I nok høre for, hvis I ikke oplyser mig om mængden. Så I vælger altså at veje jeres recept som en forretningshemmelighed højere frem for at være transparente, hvor meget I tilføjer. Så I vælger altså, at hvis det ikke handler om profit, så ved jeg ikke, hvad det er. Er det sådan, I vil fremstå for jeres mange, mange forbrugere? Er det sådan, I driver jeres forretning? Med profit, fokus og intet andet? Er I klar over, hvor mange folk, der bliver syge af aspartam? Venlig hilsen oplysning om aspartam. Og så svarer de mig tilbage her. Endelig kommer det med et svar, jeg kan bruge til noget. Kære oplysning om aspartam. Som tidligere nævnt, lever vi op til den gældende lovgivning, hvor der er fastsat en grænse på 600 mg aspartam per liter light sodavand. Vi ligger selvfølgelig under denne grænse, og uden at sætte tal på, kan jeg informere dig om, at vi ligger langt under grænsen. Jeg kan ikke oplyse yderligere. Du ønsker en god dag. Med venlig hilsen, Mette Davidsen, Royal Unibrew. Så hvad synes I om Royal Unibrews svar? Som jeg nævnte i starten af videoen, 600 mg, det er ikke særlig meget. Så jeg vil ikke sige, at aspartam i Faxacondi, lad os sige det, det er ikke et sikkert produkt. Hvad gør man så, når det ikke er et sikkert produkt, hvis der er, at folk går under og bliver syge af det? Bør det så ikke tages af markedet? Bør der ikke sendes klager ind? Dem, der klager til Royal Unibrew, eller over Royal Unibrew til Fødevarestyrelsen, hvis der er, at der folk bliver syge af det. Hvis du sidder derhjemme og bliver syg af det her Faxacondi-produkt, og det vil sige Faxacondi-appelsin, almindelig, der er i, altså almindelig ikke light, og så er det i deres light-version, og i deres zero-version, der er aspartam i. Du bør klage, og jeg smider lige link ind til, hvor du kan gå ind og klage, hvis det er over Faxacondi. Og det kan du se her i beskrivelsen og i kommentarfeltet. Men kommenter gerne nedenfor, hvad du synes om Royal Unibrews svar. Hvad mener du om mængden af aspartam, som de nævner? Kan vi regne med deres svar? Og jeg tænker også, at jeg skal lige kigge på, om man kan finde, om jeg kan spørge Fødevarestyrelsen om, hvad, om hvor meget aspartam man egentlig må tilføje til et produkt, til fødevare, medicin osv. Om der ligger nogen oversigt over det. Men del gerne videoen, det jeg skal ud til folket, tænker jeg, at de bruger så lidt. Og endelig er der en, der taler om, der er en producent, der endelig svarer mig på, hvor meget der er i. Jeg vil også gerne kontakte flere producenter. Det skal jeg nok gøre i fremtiden. I hører nærmere.